Hånd med bold. Den nøgne hånd. Den hårde bold. Atano den tredjes historiske hænder. Der er en tradition bag baskernes boldspil, Pelota Vasca, hvis oprindelse fortaber sig i myter. Overalt i de baskiske provinser, Gipuzkoa, Vizcaya, Álava og Navarra, spilles pelota. Bold mod mur. Er drengene efter skoletid. Er de voksne mænd efter arbejdstid. Der er en fronton i selv den mindste landsby. Kommunale frontoner. Private frontoner. Udendørs. Indendørs. Halvt ude. Halvt inde. Og i de større byer, der findes pelotaspillets katedraler, de store frontoner, hvor publikum samles om den reneste og mest populære art af spillet med bold mod mur. Pelota a mano. Bold med hånd. Knæene, hænderne, hofterne. Belastede dele af kroppen. Pelota er en hård profession. No eches la goma demasiado gorda, porque No. se estira luego peor. No, además esta goma, ya sabes que siempre es un poco más fina. No, tenemos que calzar este secador porque se ladea bastante últimamente. La parte de abajo ya notas que A lo mejor ha cedido algo de terreno. hay que nivelarlo. Yo creo que es que ha cedido el terreno, pero la caseta esta con la lluvia y la humedad, ni que sería hijo único. Cada madre por su hijo, eso es normal. Cipri i Sestao ved Bilbao og hans søn laver de bedste bolde. Alle de store frontoner bruger Pelotas Cipri. Atano prosím da família do filho, não dá Atano Drago. Dove c'è area riere un batter. Via, lo vidíte echando virutas donde qué? No la pones a squeeze. I 2000 sekunder. Der spilles andre slags bold mod mur rundt om i de baskiske provinser, med forskellige former for forlængelse af hånden, og banerne er af forskellige størrelser. Men pelota a mano, eller pelot a manu, er og bliver den reneste art af bold mod mur. Nu eu și-am mers am să un campionat aici în agilată. Nu eu și-am mers de la. Te mai spui să zici niște cu? Eu ce ia? E, la școala de gaischită. Caro? Un corp care îmi era ce vrea să facă, definiți mă.
El Campeón, mesteren, Retegi den anden. Han forbereder sig. Atano den tredje. Mesteren gennem 21 år. Myten, fænomenet Atano den tredje. Kautschuk fra Sydøstasien. Gummi indeni skal give bolden elasticitet. Al final parece que dicen que están dispuestos a llegar a un arreglo con UCD si no saca mayoría absoluta, los socialistas. Claro, porque el PSOE ahora se ha suavizado mucho. Y tiene que demostrar que... Boldens kerne er en kugle af myrdetræ. Udenom er der gummi. Derefter uldtråd. Og derefter igen gedeskin. Si quiere corto más rato para que vean que... Cipri i Sestao ved Bilbao og hans søn lægger 2-3 timers arbejde i at fremstille en bold. Der er ikke 2 bolde, der er fuldstændig ens. De er mere eller mindre levende. Hvor mange gange kan et spand okser, spændt for en granitvægt på 1000 kilo, i løbet af en halv time tilbagelægge okseløbsbanen? Det er, hvad man kan vædde på søndag efter messe på kirkepladsen i havnebyen Lecco i det nordøstlige hjørne af Baskien. San Sebastian ligger i Biscayens inderste hjørne, nær grænsen til Frankrig. San Sebastian er det flittige industrielle Baskiens elegante facade. Vinduerne ud mod Europa.
son. ¿Cuánto se sabe? Eibar er kun 3 kvarters kørsel fra San Sebastian. Og i Eibar ligger Astana-frontongen, et af de vigtigste steder for Pelota Amano. Spillerne er professionelle. De spiller 2 mod 2. Rødt mod blåt. Hvert hold har 1 spiller fremme og 1 tilbage. Karena, torena. Ayo, autaku hau, hau kendu mikau, hemen larrai data. Ez daba horre izateko, aportzetan dabiz da. Den erfarne professionelle hånd og drengens hånd. Horreta, jo, hau kendu, larrai daute, honaz, bakarrik. Honeta, ondo gatuko daun. At spille pelota er en sport, men også en profession, som ofte går i arv. Rota, oin harto. Ara esku plotia zein, eskuen. Oin ondo. Hala. Hau peloti. Hau etxako biatzaki. Honeta bez. Honeta ditu paparra torna peloti. Honeta. Aurrera bota. Aurrera bota eskero. En elementær detalje indøves. Boldens opspring i serveøjeblikket. Hvis den springer lodret op, kommer den for højt og bremser farten. Den skal stusse fremad og lavt. Zaki utzeta hau itozu. Honeta ez. Aurrera. Bota. Horreta. Bota aurrera pelotia. Corrido peloti. Corrido honeta. En bold er et levende væsen. Una pelota es un ser vivo. Følsom over for temperatursvingninger. Søndenvinden og det fugtige vejr påvirker bolden. Retegi den anden er en komplet spiller. Han dækker et meget stort område. Han er lynende farlig med både venstre og højre hånd. Når han griber ind i spillet foran, sker der noget dramatisk. Men han læser også spillet meget klart, og er ikke bange for at gå langt tilbage på banen. Han slår meget hårdt og meget hurtigt, og lige så godt med venstre som med højre hånd.
Hvert år fra februar til maj afholdes en mesterskabsturnering, hvor spillerne mødes individuelt, det vil sige 1 mod 1. Retegi den anden har haft titlen i 2 år nu. Abadiano, lørdag eftermiddag. Junior-turneringskamp. Beasoluse den 4. følger sin søns kampe. Venga, Txistu egin. Txisteak endu. Txistu egin. Zeu edo horreketak. Txistu egin, txistu egin. Venga. Igurtzi, pizkan dut. Zo basko. Venga, aurrera. Zo gora pizkan. Ja, Manuel, gutxi bera. Hori. Manuel, jo, beroi jo. Bai. Atano den 3. Atano den 4. Atano den 5. Atano den 7. Atano den 8. Atano den 9. Atano den 10. Atano den 12. Atano den 3. 79 år. Formentlig den bedste pelotterspiller nogensinde. Fra 1927 til 48 var han ubesejret mester. Atano den 3. forandrede spillet. Fra at være meget kraftbetonet og monotont til at være mere overraskende, mere afvekslende, mere artistisk. Barundi eten, aragi, kalion azpiti eten aragie, hori da txarrena. Hau pelota bihitzin egozko lanputu. Ni hausita eusket, beha, pelota eta beti goratea. Berko bizi. Beti gora, behi da jarri, eta guain ez jogatzen saitu, eta kalioa forma dut aukestuta dena gehiago. Den værste skade, en pelotterspiller kan få,
er hudlæsioner i hånden. Brud er sjældne og mindre farlige, men hudlæsioner kan være vanskelige at komme af med, fordi de indkapsles af hård hud. Næsten alle de store spillere har haft besvær med hænderne. Solo una de paleta. Sí, la de cada dos. Solo van a jugar los dos. O sea que no creo que haya pegas. Si no la rompen.
llegar el domingo. No, pero ¿qué digo? Juega Retegui segundo por fin, ¿no? Es contra el francés, toda la lucha. I Ascan, på den franske side af grænsen, træner Jean-Pierre Laduche med sin far, Joseph Laduche, på familiens egen tranquet. Men næsten hver aften kører han til Spanien for at opfylde sine kontrakter som professionel på de store nordspanske frontoner. Laduche er den eneste franske pelotterspiller, som kan klare sig i det tungere, hårdere spil, der spilles på den anden side af grænsen. Ei barreko txikia, pelotari handia, pelotari handia. Ei barreko txikia, pelotari handia, pelotari handia. Eskuz paratak San Tomas Gabian, jokaitzeko ibentzaren, ogoita lauian, omore honean. Astelana-frontonen i Eibar, en søndag i oktober, inden højsæsonen. Retegui og Esnaola mod Laduche og Tolosa.
Publikum kan vædde på rødt eller blåt. Bookmakerne arrangerer væddemålene. Odds skifter efter kampens udvikling. Hey, ahora sí. Nicola! 8! 9.000! Ladys fejler. Strategisk skal serve. Odds tilbydes. Der spilles livligt på både rødt og blåt. I øjeblikket tilbydes rødt fra 1.000 til 800. Der regnes i duros. En duro er lig med 5 pesetas. Mindsteindsatsen er 1.000 duros. Det vil sige 5.000 pesetas.
mirado. No me ha mirado. Den gamle mester Atano den 3. En dag i oktober 82. I sin have i fødebyen Ascoitia. Man taler endnu om hans elektriske hurtighed og hans katteagtige smidighed. En dreng leger med en bold. En dag i oktober 82. På en fronton oppe på bjerget over landsbyen Beris. Aquí, 17.350.
Y 18.000 perder. Marchea. 12, 24, 30, 50, 60, 70, 79, 83, 90, 94, 96, 6, 14, 24, 38. Sí. 650 perder. No va a salir guapo. Sonríe. Pierdes 6, 12, 3.426. 3.426.